Hallo, hallo. Her er Fumle Røde Radio med tilslutning fra Nokrup over Kostbølgesenderen. I dag udsender vi den sidste nye jazzer, nemlig Sommer til Stats. Han dirigeres af den berømte tenorsaxofon og fløjterist, amerikaneren Kurtman Hovensen. Siden man Lødvigsen fra Nokrup, også kaldet Hot Lødvig, synger refrenge. 1, 2. Den er der futti, der ryger ræs, men man kan dutti. En bitte hotfoxtrot på saxofonen, den passer nu så godt. Til dans med konen, William Bum Bum, jeg visker honninglap. Elsker du mig, du svarer sukker græs, jeg elsker dig. Ja, vi kan lide den, når jeg må sige den. Er både på kæk og fulde sjæs, så må det stæs. Going on, way. Teknisk uheld for cirka 5 minutter. Og nu vil tingene så hot rocker nu, så kommer vi tilbage med en foredrag af direktøren for Melankolsk Institut. Hvordan ser man bestemmer, hvilket vejr skal blive i næste uge? Farvel så længe alle sammen. Farvel.